Og nu er vi gået i haven, og nu kan vi ikke komme længere. Ja, og det der græskar, det laver vi lige den nye video om og sådan noget. Og nu kan vi ikke komme længere. Og nu skal de bare ventes med at plukke. Nu skal de bare pynte græskar derovre. Nu kan vi ikke komme. Altså vi må lige zoome lidt, fordi nu kan vi ikke komme tættere ind. Men det hegn her. Vi pynte græskar har vi derovre. Græskarne her. Altså nu kan vi zoome lidt tæt på. Altså, vi kan ikke komme tættere ind til hegnet her. Zoom ud. Zoom ud. Ja. Hvis jeg lige kan finde ud af at styre de kameraer her. Så græskar. Nu skal de bare ventes til uge 44, 45, eller uge 43, 44, og så skal vi helt hen i uge 45, før vi kan høste de sidste græskar. Nu har vi høstet nogle af dem, og nu har jeg lige været i gang med at rive dem hele dagen og sådan noget.